Så det, man i første omgang taler om, det er hjælpegivning. At hesten reagerer fint på hjælperne, selvfølgelig at man selv giver hjælperne. Ja, så har du fisken hænder og indikerer et indre skænkel. Det vil være en udvendig bagben, der højre begynder at flytte ind under det her. Ja, fint. Fra bakken. Fint. Simpelthen fordi vi har nogle hjælpere, for eksempel den ydre skænkel, som vi ikke havde nedfra. Eller taget. Præcis. Ja, godt. Fint. Præcis. Hele ordet ligger i, at den traver. Tak. Ja. Du skal føle, at det svung, du har her i samlingen, at det svung, det er flot, som du kan gøre større. Det er fint. Og så skal hun have en finere trav, hun havde inden, og din udvendige bagben forbedrer sin aktivitet som udvendig bagben. Så forbedrer vi hele hesten i hele dens krop. Både på indvendig tøjle og i rygstilling og skulderhøjde. Ja. Og jeg har før betragtet skolehøjden som en forlektion til det verden, men har først blevet mere studier af de gamle mestre. Præcis. Så når han begynder at tænke galop, så sænker han sig bedre bagtil. Ja, præcis. Så kan du se det tilbage. Og hesten oppe på en sæde og skænkel. Ja. Og en bevægelighed, som om det bliver din egen krop. Ja. Flot. Okay. Tak. Ja, og med bjergen lidt mere svung. Så jo mere du kan sætte ham og give ham svung samtidig, så kommer helt mod bjergen. Dernæst så tænker du svung hen mod passage. Svung op. Og der skal du bruge præcis der. Der. Så kommer hoften ind. Så prøver vi at tage hoften ind, bort fra væggen. Ja, fint. Og du ser, at væggen er altid en dårlig rytter. Ja, fint. Der kommer han i ren form. Med lille flyter, det er fint med lille flyter, det kan du selv bestemme om. Ja, næsten, så kommer han på højt. Ja, fint. Godt. Der har vi fin halsstrøgning. Altså, det er kommet på, ja. Så er du præcis på vej over på ydersæt. Fint, så har du ham indersæt. Præcis, der har du ham sæt. Godt. Og det er præcis det samme i skolegalop, som i skoleskridt og i skoletrav. Præcis, flot. Ja. Pas.